Det er sommer, længe nu i hvert fald. Og når det er sommer, er det tid til at spise sjove ting. Som for eksempel hot dogs. Men hvad hvis man ikke gider at gå og tygge i en gammel gris, der er stoppet op i sin egen tarm? Jamen, så kan man da lave agurkedogs. Yeah! Det er rigtigt. Det er tid til at gå agurk. Men hvordan laver man så en agurkedog? Jeg har ikke prøvet før. Du har ikke prøvet før. Din nabo har ikke prøvet før. Men din nabos nabo på den anden side har måske prøvet det. Men han fortæller ikke noget. Så derfor må vi prøve os frem. Den videnskabelige metode. Jeg har tænkt mig at lave 4 forskellige slags. Og fordi jeg ikke kan lige spise 4 hotdogs i streg, så gør jeg det over 2 dage. Så i dag laver jeg de 2 første slags, og i morgen de 2 næste. Den første variant er bare en rå, skyllet skoleagurk. Pølseformer, direkte klar til et pølsebrød. Den næste variation, det er en syltet skoleagurk. Spændende. Tredje variant og 4. variant. Steger jeg. Dem gør jeg i morgen. Der laver jeg 2. En rå stegt og en syltet stegt. Det skal jo nok blive godt. Lad os komme i gang. Og jeg har alt det nødvendige tilbehør klar. Jeg har sennep, ketchup, remoulade, ristet løg og rå løg. Agurkesalat behøver vi ikke, for det er bygget ind i agurkerne. Smart. Den første agurkedok, rå agurk. Remoulade. Jeg skulle nok have fået det i tube, det her. Og sennep. Rå løg. Og ristet løg. Før jeg smager, laver jeg også den anden slags. Den syltede agurkedog. Det er spændende at smage de her hjemmesyltede agurker. Ja, de ser da meget nydelige ud. Lad os smage på varerne. Første agurkedok, rå agurk. Kun vasket, kun skyllet, ikke stegt, ikke syltet. Lad os prøve. Ja, det var så den første agurkedork. Ikke dårlig, ikke dårlig. Det var dejligt frisk og sprød, men den var dog lidt fersk og sådan vandet for min smag. Det var ikke sådan den der kraftige smagsprofil, som man har med en pølse. Og der manglede så også de syltede agurker. Det var en rå agurk, der var ingen agurkesalat, så den der lidt eddikesyrlige sødme manglede. Så nu prøver vi den anden, hvor agurken er syltet. Altså, jeg tror, det kunne være udmærket, hvis man var bedre til at sylte, end jeg er. Det er første gang, jeg har prøvet at sylte noget, og det kan man godt smage. Jeg tror overhovedet ikke, jeg har sødt det nok. Da jeg så med syltningen, der tænkte jeg, så meget sukker. Nu er der niks, det er noget pjat. Der skulle have været lidt mere sukker i. Måske lidt mindre peber.
Så hvis I skal ud af agurkedokke, så sylt ordentligt, gutter. Og den var ikke helt så god. Den første var bedre. Men det tror jeg i høj grad, fordi min syltning var så ren. Så det er stadig muligt, at en syltet agurkedog er den ultimative agurkedog. Men det ved vi ikke før. Vi har prøvet at stege dem. Det var en ting, jeg savnede lidt her. Det var den der dejlige varme sprødhed, sådan lidt rødhed. Nu har jeg ikke lige en grill, men jeg har en pølsepande, så jeg kan få lidt af den der grillethed. Og det vil jeg prøve i morgen. Så må vi se, hvilken en af de fire agurkedogs, der er den ultimative agurkedog. Måske bliver syltningen bedre, at den bliver stegt. Det må vi se i morgen. Det behøver ikke vente. Det kommer lige her. Okay, nu er tiden kommet til det virkelig spændende. For hvad sker der, når man steger en agurk? Det har du nok aldrig prøvet, vel? Jeg ville egentlig have grillet den, for det er jo passende ting at gøre med en pølse. Det er en pølse, vi erstatter med en agurk i dag. Men jeg har ikke en grill. I stedet for er der en pølsepande. Eller sådan en, jeg ved ikke, hvad man skal kalde den. Jeg tror i hvert fald, at den vil egne sig til formålet. Så det vil jeg prøve. Jeg vil prøve to slags agurkedog i dag. En rå agurk, som jeg dypper i olie og steger. Lidt olie for at give den der lækre sizzle. Og så en hjemmesyltet agurk, som jeg også steger. Og nu ved jeg jo, at de ikke smager ret livligt og delikat, de der syltede agurker, jeg selv har lavet. Så jeg regner ikke med en ret stor succes i den stegte syltede. Det kan man altid prøve igen senere med en syltet, der rent faktisk smager godt. Det ved jeg. Findes bare her. Lad os komme i gang! Okay, pølsepanden er ved at være godt varm nu. Så derfor tænker jeg, at det bare er tid til at begynde at prøve at stege den første agurk. Okay, nu har den fået et par minutter her. Jeg prøver at give den lidt længere tid og øl, der begynder at stege skub på. Og så lægger jeg den anden på nu. Så laver jeg to agurkedogs på en gang. Okay, tiden er kommet til at sammensætte mig et par agurkedogs. Yeah! Så er tiden kommet. Skæbnens øjeblik. Den ristede agurkedog. Vi har ventet på det i årevis. Endelig ser vi, hvad der sker, når man rister en agurk. Jeg starter faktisk med den syltede, for så gemmer jeg det gode til sidst. Den er stadig lidt eddikesur, men det hjælper faktisk, at stege den. Så det er et godt trick, hvis I har nogle uheldigt syltede agurker. Stege dem. Så det er faktisk helt hæderligt. Og med en godt syltet agurk, tror jeg faktisk, det kunne være ret delikat. Det hjælper på den at blive ristet lidt. Nu prøver vi så den gode. Den er råt ristet og lidt krødret.
agurk her. Det bliver spændende. Det er den, jeg har højst forhåbninger til. Så det var jo meget godt. Ikke perfekt, men okay. Det var godt med den der lidt varme og lidt saltet stegeskorpen og sådan noget. Det gav en god karakter. Konsistensen var meget god, men jeg savnede lidt den der smagsprofil, som man ellers lidt har. Altså den syltede, den gav sådan lidt karakteristisk med det lidt sødlige og det eddikesure, som man normalt også får fra agurkesalat på en hotdog. Det savnede jeg lidt her, fordi at agurken var jo sådan stadig meget fersk i det, selvom den nu var så ristet. Måske lidt røgaroma kunne have gjort underværker. Der kunne man jo for eksempel grille den over kul. Det tror jeg ville give den et rigtig godt pift. Og så hvis jeg skulle anbefale en måde at lave en agurkedork, så ville jeg nok... Jeg ville nok sylte den sådan en enkelt dag eller sådan noget. Let syltet. Ikke sådan fuldstændig gennemsyltet og noget, der har ligget der i mange dage, men... Måske natten over. Sørg for rigeligt med sukker i syltevandet. Ikke for meget eddike. Husk, det behøver ikke konservere, når det bare lige er natten over, så det er mest for effekten. Så måske lige dele eddike og sukker, lidt krydderi, ikke for meget peber. Og så resten på en grill eller på en pølsepande og brug lidt røgaroma, hvis I kan få fat i det. Man kan nogle gange få røget salt, for eksempel. Det vil være rigtig godt her. Ja, men agurkedogs, det fungerer. Det kræver bare den rette teknik. Gå ud i verden og eksperimentere med det. Mange folk, de gør ideen om agurkedoggen. Og lad os komme væk fra tykke i døde grise i egen tarm, der alligevel mest bare er vand, kartoffelstivelse og grisebrusk og griseknogler kværnet til en fint mel. Eller brug oksepølse eller noget andet sjov. For længe har hotdoggen været fanget i det forældede paradigme, hvor det bare er gris i egen tarm. Lad agurkerne komme til. Det er alt, hvad jeg har for denne gang. Gå ud og gå agurk!